fornøjet, vældig stolt over laget. Jeg synes, de spillede en flot kamp ud over det første kvarter. Ud over de første 15 minutter, de sidste 45, synes jeg, vi spiller en vældig fin kamp. Og jeg synes også, at vi måske endda vinder fortjent på slut. Hvad var det vigtigste i dagens kamp, som dere kan klart at styre kampen? Jamen, jeg tror, det vigtigste for os var, at vi troede på, at vi havde en chance for at vinde. At vi hele tiden troede, at vi nok skulle få vores chancer. Og at vi så også klarede at udnytte chancerne, da de kom, det er jo selvfølgelig for os vældig positivt. Hvad er dine forventninger til denne mesterskabet efter denne kampen? Ja, mine forventninger er de samme efter kampen, som de var før kampen. Jeg synes, vi har et bra lag, som på gode dage kan vi spille vældig bra kampe, men vi er også vældig nyt lag, og vi trænger lidt tid til at blive sammenspillet, men i dag lykkes vi vældig fint med mange ting, så mine forventninger er det samme, at vi skal sørge for at forsøge at være til stede i hver kamp og i hver minut og i hver duel.